Har du 5 minutter til en god historie, så lad lige være med at klikke væk og se med her. Jeg hedder Morten Stenbæk og byder dig velkommen til Q2Life. Q2Life, eller CTL, finder sjove og spændende historier fra erhvervslivet, fra innovation og startup-miljøerne, interessante oplevelser og underholdning, du selv kan prøve, og vi fortæller, hvordan ting virker, eller hvordan du selv kan lave dem. På CTL-kanalen dækker vi hver uge 2 til 3 emner i en balance mellem arbejdsliv, fritid og familie. Vi tager udgangspunkt lokalt i den sydlige del af Danmark, men vil ofte undersøge ting og emner, som strækker sig langt videre. Abonner nu og følg med i Q2Lifes historier indenfor kunst og underholdning, online fællesskaber, spil, nyheder, computer og elektronik, internet og telefoni, shopping, sport og fitness, mennesker og samfund, job og uddannelse, bøger og litteratur, søgning og opslagsværker, biler og køretøjer, boligmarked og ejendomsmalere, mad og drikke, virksomheder og industri, skønhed og wellness, finans, rejser, sundhed, lov og regler og regeringen, hobby og fritid, kæledyr og dyr, hus og have, videnskab og forskning. Hver uge vil vi bringe dig et par historier fra disse områder. Enten i form af et interview med en virksomhed, en person eller et team, en gennemgang af en webside, en mobil app eller en gadget, du bare må have fingrene i. Det kan da være, at vi laver små dokumentarfilm om en begivenhed eller et event, som sker i området, eller blot fortæller om en god idé eller et fantastisk koncept. Alt sammen noget, som vi håber, du vil synes er lige så interessant, som vi gør. Så abonner nu og stay tuned.